Hej alle sammen fra YouTube. I dag vil jeg vise jer, hvordan I kan komme ind på The Pirate Bay, som er en torrent-side. Først så går I op i kontrolpanelet. Så går I ind her under Vis netværksstatus og opgaver. Så går I ind på den her lokal. Ja, den der. Bare. Hvis det er Windows 7. Egenskaber. Og hvis den her den kommer frem, så siger jeg bare ja. Så går I ned der TCP/IPv4, altså internetprotokol version 4. Så trykker I her. Brug følgende DNS serveradresse. Så skriver I så de her to. Og det får I lige lidt tid til. Ja, det var vist også nok, ellers skal I bare lige pause. OK og log. Og så går vi lige ind på internet her. Og så går vi ind på thepiratebay.org. Så skal lige gå ind. Nå, så går vi bare lige sådan her. The Pirate Bay. Nå, ja, sådan der. Der kom den. Så er vi så ind på The Pirate Bay. Du kan så sige top 100 her. Skal vi se. Der er ikke nogen, der kører. Nej. Nej, det er hurtigt. Nå, ja. Sådan, og så kan I så sige programmer, Windows, Mac, PC, spil. Som, ja. Og så kan I bare downloade dem over Views eller uTorrents. Der er sådan Call of Duty Black Ops, Need for Speed, Hot Pursuit og sådan. Det var bare lige det for i dag. Abonner og læg en kommentar ind i min kanal, hvis I har nogle spørgsmål. Hej hej.